Hej, jeg er Rebecca fra Skubox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Olili. Her fandt I en super flot og rigtig god toilettaske. Det er lidt en klassiker fra Olili. Selvfølgelig lavet i de nye rosa-brune farver her og et nyt mønstermix. Mønstermixet varierer fra taske til taske, men farvenuancen vil være den samme. Der er håndtag, så man lige kan gå med den her, når man skal frem og tilbage, og så har den rigtig gode inddelinger. Der er lommer her på begge sider af tasken, og for at komme ind i den, åbner man den med lynlås, og der kan man åbne hele vejen rundt her. Så kommer det smarte, at man kan hænge den op. Så er man lige på et hotelværelse eller en campingplads, hvor man har brug for at hænge den op, så er der altså en krog i her. Lomme i toppen, lynlås lomme her, og så har man selvfølgelig også sit eget spejl med. Det kan man også tage af, hvis man har brug for det. Ellers så fungerer den jo faktisk som en hylde, hvis den hænger. Så man kan have tingene stående her, og der er selvfølgelig små lommer både i siderne og bagpå. Har du lyst til at vide mere om toilettasken, så spørg mig eller kig forbi.